Jamen jeg skal nok et dumt sted at filme. Det går rimelig meget op ad. Ja, som nok kan se, så er jeg blevet syg. Har jeg hørt på Instagram. Simpelthen fået sygdommen, der her flaskehalsproblem. Mit rødhul er åbenbart noget mindre end min mund. Så hæver man op. Jeg kan sige så meget, at nu snart et år siden, at Tue og vi kørte det Dirty Jutland. Det er en 4-6 kilo siden, alt efter dagsformen. Det kan godt mærkes. Men det er en stresstest af tøjet. Fanden med stærk lynlås. De er rimelig presset. Jeg har lige udtestet grej i dag. Jeg har simpelthen jeg har oppet mig. Jeg købte her for en god måned, halvanden siden. Det er nok snart 2 måneder siden. Jeg købte mig en lille drone. Jeg købte faktisk 2. Jeg kunne ikke lade være. Det var godt tilbud nummer 2. Og så begyndte jeg selv om, at det var også ved at være tid til et nyt kamera. Så jeg købte mig et DJI Osmo Action 5 Pro. Mundret. Der kommer lige en cykel her. Nu siger vi lige hej til. Ja, god tur. Og han har en smukke bike. Det er svært, at kan blive glad over det her. Og nu skal jeg ikke lade så meget. Det ligner noget, der er par 20 grader. Det er det ikke. Jeg ved ikke engang lige, hvad den siger computeren. 9. Næsten 10, så det går den rigtige vej. Jeg vil lige rulle en tur, og så kommer der lidt flere updates. Om jeg ser noget lækkert. Jeg har lige lidt, skal jeg fortælle om. Lidt om det senere. God tur. Det er det værste forår. Det får folk ud af sofaen og ud og gå tur. Det er også godt skulle have noget luft. Fedt vejr der. Det er lavet til broen deroppe. Og længere op. Den niver. Ja. Jeg viste lige et billede af, jeg har skilt lidt ud til Bindeballe, eller Bindeballestien. Der er en anden fin YouTube-kanal, der har måske tegnet lidt for romantisk billede efter min mening. De første, jeg er ikke lige helt sikker på, hvor langt det er, men plus 10. Jeg laver lige et overlæg, hvor langt det er. Men ud til Ravning Gamle Station, der er det asfalt. Så bliver det godt, det er korrekt. Men indtil da er jeg ikke enig. Men det går nok. Nu kravler jeg lige lidt her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men Garmin bippet lige. Og så er stigningen overstået. Okay. 4%, det går åbenbart ikke opad. Det er mig, der er i dårlig form, så det kan jeg. Nå, vi laver en vindtest her. Det lufter rimelig godt her.
Planen for i år, det er lige om lidt, lige omkring den 2. april, så skal jeg lige en smut på sygehuset. Bare en skinne op af på mit højre kravben, den der driller mig lidt, når jeg løber med rygsæk. Så den skal ud. Og så tænker jeg på den anden side af påske, så er jeg klar til at motionere lidt igen. Nu må vi se, hvad det ender med. Men ellers så hedder det hervejsløbet på mellemdistancen tilmeldt sammen med 3 andre. Og lad os nu se, hvor mange vi bliver, fordi det er da ikke lige frem, fordi at de får Strava til at eksplodere med træningsuploadninger. Tværtimod, Strava savner dem, men det skal nu nok gå. Det er kun 130. Og så håber jeg, hvis alt klapper, fordi at kalenderen der er hul, og bare den gamle krop, den kan, så hedder det Holstebro Gravel i år. For første gang, at det ikke er faldet sammen med et eller andet DM i BMX. Det har gjort, alle de år den har været kørt. Og jeg har kun hørt godt om løbet, så nu skal det prøves. Nu kører jeg lige herhen, så skal jeg lige prøve at se. Der kommer en fantastisk udsigt. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. For et øjeblik siden. Så er derovre. Der er det også pænt. Spændende hernede. Vi har et skærslot, vi har dernede. Hvor er det ligger derinde? Kører vi lige smut rundt om, hvad hedder det, Kongens Kær. Og ender ser den nye bro. Vi sætter broen op. Ser vi det. Det blæser meget, det er meget i dag, så jeg skal glad den er ved. Vi ser lige på det. Nu kører jeg lige ned herhen. Hej. God tur. Ja, det er jo så den nye bro henover. Ja, her er vejen til Billund. Jeg ved sgu ikke, hvad den her hovedvejen. Hvad færdig i maj. Og se, den bliver. Der er en dejlig opside. Men det er ikke tosset, det vi går i møde. Hvor det her lidt mere varmt. Det er ikke super varmt. Og den er nede på 5 grader nu. Ja. Jeg er næsten hjemme. Jeg er blevet til 54 km og knap 700 højdemeter på alt for lang tid. Fanden må jeg ringe for. Jeg er træt. Jeg har en god tur. Lidt koldt nu. Men det er fint. Så nu er jeg hjemme og redigere. Og så tror jeg, at lillemor og jeg vi skal ned. Men ind til top, hvis der kommer
Går med Junior lige susende. Han er nede til ved sushi. Så er det jo den næste video, den kommer. Og jeg laver en løbevideo i morgen. Og en løbekanal. Jeg ikke så den. Den må ikke til at løbe. Også til at løbe. Skinner på det. Nå, ikke mere bagl for i dag. Jeg håber, I har en fantastisk weekend. Det er det gode her. Vi ses. Hej.